Indbrudsalarm! En rød spion er i basen! En rød spion er i basen? Beskyt dokumenttasken! Vi skal beskytte dokumenttasken. Hey, vil hjælp her? Okay, jeg har det. Stad tilbage til. 1. Lad os gå. 1, kom ned! Hey, den er stadig. Herre? Jeg ser, at dokumenttasken er sikker. Sikker intakt. Ja, det er den. Fortæl mig, har nogen tilfældigvis dræbt en rød spion på vej herhen? Nej? Så har vi stadig et problem. Og en kniv. Stort problem. Jeg dræber masservis af spioner. De er bagholdsangrebne skurke i masservis, som dig. Au. Ingen fornærmelse. Hvis du formår at dræbe dem, kan jeg forsikre dig om, at de ikke var som mig. Og intet som denne mand, der er løs inde i denne bygning. Er du præsident for en fanklub? Nej. Det vil være din mor. What? Hvad fanden? Ja, og nu er han for at knippe os. Så lyt efter, knægt. Eller porno med din mor vil være det næstværste, der er sket for dig i dag. Hey, giv mig den! Spionen har allerede trængt igennem vores forsvar. Sandsynlighed! I har set, hvad han har gjort med vores kollegaer. Helvede! Au for helvede! Au for helvede! Og værst af alt, han kunne være hvem som helst af os. Afsted! Nej. Han kunne være i dette rum lige nu. Han kunne være dig. Han kunne være mig. Han kunne da være... Wow! Hvad? Det var åbenlys. Han er den røde spion. Se ham, han bliver rød lige om lidt. Hvilket som helst sekund. Se, rød! Ej, vent, det er blod. Så vi stadig har problem. Stort problem. Okay, hvem er klar til at gå ud og finde denne spion? Lige bag jer. Min lille blomkål.